Men nu er klokken blevet 1, og Rikke Østergaard giver dig her P3-nyhederne. En forsker er i dag blevet smidt på porten i Region Midtjylland og er blevet meldt til politiet. Regionen mistænker ham for at have brugt forskningsmidlerne privat, og det er ikke den eneste sag med svindel om forskningsmidler. Region Midtjylland har nemlig fundet 9 Rigshospitalet, hvor millioner af forskningskroner er blevet misbrugt. Underviserne på landets skolepladser I dag for erhvervsskoleeleverne, de har nemlig blokeret centrene i protest.